Det var ikke. Hvor godt. Hvad? Det var god look. Og du så heller ikke gang med det. Jeg er blevet løftet igen. Og en mere. Vi skifter tilbage. Sådan. En mere. Jeg ser ikke nogen til den sidste. Så skal vi blokere den her. Og okay, så. Kom ind. Ej, jeg troede ikke, det gik så. Jeg tror, du ikke trækker... Jo, du lige trækker den første, men du tror, du ikke kører armen ned igen. Den lige op. Så du kører frem ind, ikke? Sådan der. Det er god, med. Godt. Det sad jo kraftedeme i går der, i den der serveøvelse, hvor han skulle serve kort, og så blev der stukket mod baghånd, og så skulle der åbnes. Der sad den kraftedeme, men på et tidspunkt der havde han kun brændt en ud af, jeg ved ikke hvor mange. Det var helt vildt, men Den er så meget bedre. der er også meget mere afslappet, ikke? Godt så. Men man kan ligesom, altså svinget er meget mere afslappet. Ja, det har været. Det er også sådan, at vi skal anstrenge sig med at lave det her. Ja. Nej, Du er dog ved. Jamen, jeg vil lige op. Jeg er nervøs, han er nervøs. Han ved, jeg bare ligger lovende. Det er muren Ildsø. Kom ind. Jeg tror, det er for... Der er også meget at bide i, er der ikke det? Jo, det er det. Nej, jeg kan bare fortsætte med at trække ind i den. Du skal stadig være sikker, ikke? Jeg ved godt, at... Godt. Godt så. Hvem er den bedste inde af vejen? Hvad siger du? Hvem er den bedste inde af vejen? Han er god. Det er Andreas Stilling, han har 2.000. Andreas Stilling? Ja, han er med. Og så kommer der Philip Ravn, og så kommer Malte, ham der Brøndshøj-drengen der. Jeg tænker mere, hvad med